Ja, mine damer og herrer, så er det blevet tid til påskeafsnittet fra Verdens Ses på Vestland. Store påsketips og tricks film. Nu med trækkrog. Nu er trækkrog, og nu er lidt mad. Og lidt øl. Og måske får vi et gækkebrev. Måske får vi et gækkebrev. Vi glæder os til at se, hvad der sker. Først, så er vi nødt til øl. Har du en kop fra sidste gang? Men jeg var vel nok på camping, så man skal jo ikke sådan gå og smide tingene ud. Nej, og det er også det der igen. Plastikkopperne. Vi kan... De holder. Jeg ved, at hvis vi havde været lidt mere ølnørdet og meget mere ukamp-agtige, så havde vi ikke haft glas. Så havde vi haft flasken. Så havde vi drukket flasken. Så havde vi drukket flasken hen over hækken. Du er rigtig ølnørdet, så havde vi bare drukket flasken. Det er nemlig rigtigt. Så har vi haft glas. Og det vi har fat i her, det er en øl, der simpelthen hedder påskefrokost. Ja. Så den peger måske i retning af et bestemt måltid. Det kunne godt være, og det var jo faktisk en god måde at lige få taget håb. Skål. Skål. Hold nu op. Hvad hedder det? Det her det er jo en kombination af to øltyper fra Svanninge Bryghus. Det er en kombination af en IPA og en Saison. Og Saison, det er en fransk-belgisk øltype, som er sådan lidt... som starter op på nogle gårde, nogle små gårdbryggerier. Og så var ideen med den her sæsonøl, at man simpelthen brygge dem for det første, så skal de smage godt til mad. Og for det andet, så var ideen, at man skulle kunne drikke den. De her landarbejdere, som man havde på gårdene, de kunne drikke den her øl hen over sommeren. I høstsæsonen, eller hvad? Hvorfor hedder det sæson, tænker jeg? Jamen det var sådan en forårs-sommerøl. En forårs-sommerøl? Ja. Det er der er sæson på den her øl. Og den skal helst være sådan lidt syrlig, sådan lidt frisk i det. Og IPA'en, som sådan den er en kombination med her i denne tilfælde, er jo sådan en lidt bitter humlet øl. Så det er sådan en ny kombination fra Svanninge Bryghus. Jeg vil bare sige, at Svanninge Bryghus, de laver noget rigtig godt øl. De laver nogle fine sådan standardprodukter, men prøv, når I kommer til Bornholm, og komme ind og prøve at teste deres special bryg. Det er i hvert fald besøget værd. Og Bornholm er jo venskabsegn med Vestjylland, så derfor... Det er det jo. Der er ikke helt så meget sand ved at klippe. Til gengæld de klipper. Til gengæld klipper, og de taler lige så sjovt, som man gør i Vestjylland. Det gør de. Så det er jo... ja. Og nu du siger, at det er sjovt, skal vi så ikke påskefrokost, det er sjovt? Ja. Skal vi ud og se, hvad Bent har fundet på til påskefrokosten? Ja, lad os det. Ja, selvom det er påske, og man slapper af og nyder det, nyder vejret, nyder solen, nyder blæsten, så skal der alligevel laves lidt mad. Og sidst der var det jo en ret, som havde tradition for at blive spist skærtorsdag, nikålsuppen, ifølge gammel skik og brug. Og den næste ret, vi skal til at lave, det er en, der har været skik og brug at bruge påskelørdag, som også hedder skiden lørdag. Og det er så skiden æg, vi skal lave. Let kogte æg, i hvert fald helt hårdkogte, med en sennepsovs til. Så det må vi hellere få lavet. Lidt mælk. Lidt fløde, for lige at gøre den lidt mere cremet. Og så ellers bare op og koge. Og det er nok en god idé, som lige at blive ved den lige gå ind og se et eller andet afsnit af en eller anden ligegyldig tv-serie, for hvis det brænder på, så er det lige som retten skal være i hvert fald. Men lige være henne omkring den og røre i den. Lige jævne den lidt. Man kan jævne med en smørbolle, man kan jævne med en meljævning, man kan jævne med maizena. Ligesom alt afhængig af hvor fed man vil have den. Jeg har lige valgt lidt maizena i dag, fordi det er lidt nemmere at styre herude, hvor det blæser lidt. Det ellers bare koge godt igennem, indtil det har den konsistens, man gerne vil have. Og så skal man smage til med lidt sennep, og der kan bruges flere forskellige. Nogle anbefaler fiskesennep. Her har en grov sennep, men det er ligesom, hvad der er smag og behag for. Så. Og imens de står og jævner, så har vi jo æggene her. Kogt cirka 7 minutter, så de er lige
De behøver ikke være helt fast, men de er lidt bløde inde i. Og dem kommer vi op i, så de også bliver varme, og så bliver det hele anrettet til et fad. Og nogen får det til kartofler, nogen får det til brød. Det kan man ligesom gøre. Jeg tror, det er meget med traditioner at gøre, hvad man har været vant til at få, der hvor man kommer fra. Så. Kan jeg vist godt tage lidt mere. Men når vejret er så godt, som det er i dag, så kan man godt sådan både lige stå og få lidt frisk luft og blive varmet lidt igennem, og så alligevel holde øje med det. Så man lige behøver at stå og skal røre i det hele tiden. Og når det så bliver påske, så må man jo også få pustet nogle æg og få malet dem. Og til det så skal vi jo først bruge nogle farver. Der kan det være godt at bruge akrylmaling, fordi det ligger sig oven på skallen. Og så må vi bruge nogle forskellige størrelser pensler, alt efter hvad man vil male. Og så skal vi bruge æg og en skål, vi kan puste æggeblommen og hvidløg af. Så vi starter med at lave hul 2 steder i den ene ende og i den anden ende. Der er jo ikke noget galt med den æg, der kommer ud, så det kan man lige så godt samle, fordi at så kan du lave et spejlæg bagefter. Så for at slippe for at få rå æg ind i munden, så er det vigtigt, at man puster på nummer 2 hul, man har lavet. Og så skaber man sådan set bare et undertryk, så det her det bliver nødt til at komme helt ud. Så når der kommer med ud, så har du pustet resten ud. Så er det tomt. Så er der op til et spejlæg. Så kan det være meget godt at have noget, man sætter det op på, når man skal male. Så man ikke behøver at røre ved det, man maler ved. Så først. Ja. Så kan man jo male mønstre. De er væk lige så stille op i, så de lige kan stå og varme igennem. Faktisk en hurtig ret. Har man nu været ude og gå en tur i det gode vejr, solen skinner, går lidt i Marhallen, så er det jo faktisk en ret, der er rimelig hurtigt at lave, når man kommer hjem igen og skal sidde og hygge sig sådan en kold aften i påske. Så. Og i opskriften siger 3-4 æg per mand. Og 2 deciliter mælk og fløde. Så det kan godt være, at man lige sådan skal tænke på kur og kolesteroltal her i påsken. Så, drenge. Så er det serveret. Så er det serveret. Tak. Det ligger varmt. Ja, det er vist varmt. Tak for det. Så er det 4 æg. Yep. Så ved vi ligesom, hvor mor vil have lavet. Men, Nej, vi har sådan en bord, man kan have den til at stå på, når man har forskellige solnedgang. Solnedgang på Marhallen. Hold nu op, det er godt. Hold nu op. Det er lækkert. Ja, det var så skidende æg. En ret, som jeg aldrig... jo, jeg har smagt den en gang før, tror jeg, men det var faktisk på en restaurant et sted. Det er ikke noget, vi lavede hjemme med mig. Så det er noget, man kan få på restauranter eller ved Vesterhavet. Det er præcis. Uden titterne. Men vi skal jo i gang med vores trækkrogs tema, som jo er det store tema i Vestjylland for påsken. Det er ud med trækkrogen, ud med traileren, ud med campingvognen.
Så jeg synes, vi skal tage en tur ud til vores trailerekspert og høre, hvad han har af tips til i dag. Til trailernes fest. Så er det blevet påske, og dermed endnu et tidspunkt, hvor man skal have gang i sin trailer. Og der har vi jo vores trailerekspert Kim Andersen til at komme og fortælle lidt om det, man skal være opmærksom på. Og der er mange ting. Sidste gang snakkede vi lidt om dæktryk og lysene. Og hvad er det, vi skal have fat i nu, Kim? Jamen, der skal vi snakke lidt om, hvad man skal smøre og passe lidt på og være opmærksom på. Det er blandt andet her, hvor vi kobler til, ja. at man må gerne smøre en anelse herned, men man skal sørge for at tørre overskydende olie af. Fordi mange de laver den fejl, at de smører deres anhængertræk. Og det er en fejl, fordi det bliver ustabilt, når du kører. Jo mere gnidningsmodstand du kan have på kuglen, jo bedre. Derfor lad det være. Det gør ikke noget, der er noget rust. Og det er simpelthen for at undgå, at man kommer ud i noget sling? Det er simpelthen for at lave en friktion, sådan at det faktisk ikke kan begynde at dreje. Altså, der skal være modstand på. Okay. Og så skal man med hensyn til lysstikket. Mange de har den holder her, hvor man sætter lysstikket ned i. Det er alle tiders. Man skal bare sørge for, at der er et lille bitte hul nede i bunden. Fordi ellers så står der, det er sopper med vand, og det giver en dårlig forbindelse og trælslys. Okay. Så kommer vi også til, der var rigtig mange, der bruger træneren til at læse haveaffald ud af påsken, fordi så man ligesom skal ryddet op i tingene. Hvad er det, man skal være opmærksom på, når man læser træneren? Jamen, man skal sørge for at få sin vægt ligeligt fordelt på traileren. Altså ikke sådan, den er knokketung i forenden eller i bagenden. Det skal ligeligt fordeles. Hvis man har flere forskellige slags affald, jord, grenaffald osv., få jorden i bunden, så du har tyngdepunktet lavt. Og de grene, du så har for oven, så må man bruge noget snor eller præsende eller et eller andet, så det ikke blæser af undervejs. Men tyngdepunktet så lavt som muligt og jævnt fordelt på hele traileren. Og det er igen et spørgsmål om at komme i problemer med at styre og sådan noget. Ja, fordi at hvis du læser din trailer for tungt i forenden, så får du tryk på bagenden af bilen. Det vil sige, at du faktisk mister vejgreb over forenden, fordi bilen gør sådan. Så det skal fordeles jævnt over hele traileren. Super. Tak for det. Og det var trailertips med Kim Andersen, og nu tilbage til campingvogn. Og det var så lidt om, hvordan man nu gør med traileren i påsken, når I skal ud og køre. Kør forsigtigt, det kan vi sige. Ja. Eller lad være med at køre, hvis I har fået for mange sæsons. Lige præcis. Og så er det også igen campisternes højsæson. Det er nu, man tager de små ture. Jeg kan huske mine forældre, det var sådan det første tidspunkt på året, man tog afsted. Det var påsken. Så skulle man ud og lige spritte campingvognen af igen og stå hele vintersæsonen et eller andet sted, enten i en lade eller ude på campingpladsen. Så det er sådan et mærke tidspunkt for dem. Det er at komme ud og få varmet vognen igennem igen. Ja, og jeg tror lige, vi skal ud og se, vores campingekspert viste jo et foldet udtræk med den her vogn. Et foldet udtræk? Vi skal se det store foldet udtræk. Det glæder jeg mig til. Thomas, nu inden jeg kører afsted med den her vogn, det er sådan den er lidt mindre end dem, C.U. Spændevejs kører rundt med, men alligevel, der er lidt muligheder i den her. Ja, det er en vogn, hvor de har gjort det, at den er meget, meget kompakt, men alligevel så har de været dygtige til at få lavet en masse sovepladser i den, selvom den ikke er større. Ja, okay. Udenbart er de ikke lige at se, når man kigger, men jeg kan prøve at vise lidt, hvad de har gjort her. Ja, som udgangspunkt, hvad er det så, en 2-personers vogn, eller hvad kalder Som udgangspunkt, så er det, vi kalder det sådan på campingsprog en egoistvogn, hvor det er 2 personer, der tager afsted i den. Ja. Men den kan så simpelthen udvides, sådan at man faktisk på det her plads, at man kan sove 4 personer. Okay. Og en der med god plads til alle 4. Der er mod køje over det, men... Nej, men den har de gemt. Okay. Og den kan vi trylle frem, og alle stederne, det er simpelthen med rigtig sengebund, altså med lamelbund, så det er sådan, at sovekomforten er også i top, selvom det ligner en almindelig sædegruppe. Ja,
Men jeg kan prøve lige at vise, Ja, hvordan man lige kan trylle det frem. Hvis man skulle få De første senge, det tager man simpelthen bare ved at trække den her ud, og så får man lamelbund ud, hvor man kan sove en ekstra her. Ja. Så er vi oppe på 3. Så er vi på 3. Og så kan man lige tage den her væk, rygstykken her. Og så det der så er lavet ret genialt. Så kommer Corinne simpelthen ned fra skabet af her. Eller nede på ryggen af. Så klapper vi den op her. Klapper vi den op her. Op på plads. Sådan. Så har vi faktisk lige tryllet den ekstra soveplads frem. Det kan godt være, at det ikke kan sove en voksen, men et barnebarn eller et barn vil have en fin stor soveplads. Maks 50 kilo. Ja, så det er nok du skal ikke lægge det op, Bent. Ja, der bliver hernede så. Det tror jeg også, det vil være Men det bedst. giver alligevel lige en ekstra plads. Ja, og så, så kan man lige pludselig være 4. Se, så var der pludselig plads til 4 personer i den, og til at sove i den her campingvogn. Hold da op. Men nu er det jo påske og påskesøndag. Ja, ja. Og, Carsten, det er sådan, der skal man jo have et æble. Ja, det er jo en lidt måske ukendt tradition. Det var jo sådan, man gjorde i gamle dage, at faktisk. spise æbler. Så skulle man nemlig have et æble. Og Andre så ting. skulle man spise et æble der påskesøndag. Ja. Fordi så var man frisk og rask og sund. Ligesom kålsuppen, Nikål. Men så var det så, at man kunne jo sådan lige... Jeg føler mig en lille smule som Bent her. Han finder jo altid sådan ting frem. Så kunne man jo lige... Altså fra plastikbøtter i øvrigt. Plastikbøtter. Ja. Så var det, man gjorde det trick, at man lige... Man skulle spise... Nå, sådan en æble. Jeg skal lige have hul på sådan en æble her. Ja. Så vil jeg få hul på et Jeg kan æble. se, at Gunnar har taget knivbeviset. Jeg har taget knivbeviset. Det skar man lige sådan et hul her i. Ja. Det er vældig frisk æble, vi har her. Er det noget, du selv har været med til at prøve før det her, Gunnar? Jeg har ikke prøvet det. Det er simpelthen helt nyt. Jeg har læst mig frem til, at det gjorde man. Ja. Se. Det ser jo knaldgodt ud Så kan du få et æble der. over det hele. Der. Tak. Nej, stop, vi er ikke slet klar endnu. Du må ikke spise noget. Nej, man må ikke spise noget nu. Det var det, fordi man skulle jo lige have sådan et æble der, og det var tradition. Hvis jeg glæder mig til, altså jeg glæder mig til at finde ud af, hvad hullet Netop. skal bruges til. Jeg tror lige det er dig. Se, så står det her. Ja. Sådan der. Og så var det jo, at hvis nu det var besværligt, så er der hartsyssel, brossesnaps. Så kunne man lige... Man skulle spise æblet. Det skulle man jo. Så kunne man lige få sig en dram Samtidig med. samtidig med. Og det er jo en god kombination af noget, der er sundt og noget, der er godt. Det er sundt, og noget er godt. Ja, det her det er jo sådan det er jo dig, der er ølekspert. Jeg havde fundet sådan en skærnå, brossesnaps, plukket igen porse. Ja. Plukket, og så kan man jo lige få sådan et æble her til... Og så drikker man simpelthen æblet. Så drikker man simpelthen æblet. Godt nok. Og det tænker at det er måske et godt tidspunkt her at sige glædelig påske på. Ja. Så glædelig påske. Og så skal man også spise æblet. Ja. Dejlig snaps. Dejlig æble. God påske. God påske.